Bjørne krammer. Og nej! Hvordan var det? Du græd. Hvordan var det lige med? Jeg ser, om den er der nu. Jeg tror det ikke. Og jeg tror, de har rimelig godt betalt. Du har isfingre! Jeg vil gerne have for fanden. Kan du ikke få varmen? Har I set mange matematik? Hvad? Det kan du aldrig. Hvis I laver noget larm, så kan du ikke komme tilbage. Bare larm igennem. Må jeg se os der? Hold da, hold da. Prøv det, altså, hvem har lavet den gang? Du kan vende. Det er ret vildt lavet, synes jeg. Hvordan vi bare sidder og prøver at ramme de sidste anledning. Hvordan er? Jeg har den fedeste video. Jeg har hele den taget ud af bilen og hele vejen nedad. Jeg skal sige, at jeg synes bare, vi skal kigge på det hele. Det ser smart ud.